Hvordan bruger underviseren mikro- og makrostilladsering i undervisningen? Læreren anvender både mikro- og makrostilladsering i undervisningen, og det kan ses ved de forskellige situationer, hvor læreren aktivt støtter elevernes læring og deltagelse. Mikrostilladsering refererer til de små øjeblikkelige handlinger, der hjælper eleverne med at løse en konkret opgave eller forstå et specifikt koncept. I denne observation ses mikrostilladsering i flere situationer. Først ses det ved, at læreren støtter visuelt under billedbeskrivelsen, og det sker ved, at læreren viser billeder og guider eleverne i at identificere objekter på billedet. Da eleverne nævner blyanten, spørger læreren ind til farve, mønstre og viskeleder. Det er et eksempel på mikrostilladsering, hvor læreren stiller spørgsmål, der hjælper eleverne med at uddybe deres svar og tænke videre. Derudover tegner læreren billedet på tavlen for at gøre processen mere konkret, hvilket giver visuel støtte til elevernes sprogudvikling. I viderearbejde med billedet med koen kendte eleverne ikke ordet yver, men her hjælper læreren sig med at udvide deres ordforråd ved at gentage ordet og relatere det til konteksten. Læreren skriver også bondegård på tavlen og gentager det flere gange, når eleverne ikke kan huske det danske ord. Dette viser, hvordan læreren hjælper eleverne med at forstå og huske nye begreber. Under en matematikaktivitet retter læreren elevens sætning fra 7 til jeg gætter på 7, og eleven gentager rettelsen. Det er et eksempel på mikrostilladsering, hvor læreren tilbyder sproglig modellering og hjælper med at forbedre elevens kommunikative færdigheder. Læreren fokuserer på at hjælpe elever, der har brug for individuel opmærksomhed, og det kan ses ved f.eks. da en elev har hånden op i længere tid. Dette viser også mikrostilladsering, hvor læreren tilpasser sin støtte til elevens individuelle behov. Stilladsering refererer til de mere langsigtede strukturer og strategier, som læreren indfører for at støtte elevernes læring over tid. Og det ses også i undervisningens overordnede tilrettelæggelse af rutiner. Først ser vi den struktur, der er efter frikvartererne, hvor eleverne bliver stille og roligt organiseret efter, ved at de står stille og får lov til at gå ind i klassen først. Dette skaber så en rutine og understøtter en velstruktureret overgang fra frikvarter til undervisningen. Det viser en makrostilladsering, hvor læreren skaber faste rammer for, hvordan eleverne skal bevæge sig mellem aktiviteter. Derudover er der brug af genkendelige rutiner i leg. Eleverne legede alle mine kyllinger udenfor, hvor det fungerede som en måde, hvor de mere tilbageholdende elever deltager aktivt i fællesskabet, og samt får mulighed for at udtrykke sig mere frit. Læreren forklarer, at legen hjælper de elever, der ikke taler meget i klassen, hvilket er en form for makrostilladsering, hvor læreren bliver en mere tilbagevendende struktur, der støtter elevernes sproglige og sociale udvikling. I matematikaktiviteten med bamsebrikker skal eleverne gætte ormenes længde og derfor måle. Dette giver også en struktureret og konkret tilgang til matematik. Det er en længerevarende struktur, som giver eleverne mulighed for at forstå abstrakte koncepter som længde og antal på en håndgribelig måde. Læreren hjælper eleverne med at udvikle sproglige og matematiske færdigheder over tid gennem denne type makrostilladsering. Kun halvdelen af eleverne finder selv deres panelhus frem under matematikopgaven, og det kan ses som en indikation på, at læreren arbejder med elevernes selvstændighed, men at der stadig er behov for yderligere støtte i form af rutiner eller påmindelser, hvilket også kan være en del af langsigtig makrostilladsering for at opbygge deres selvstændige arbejdsvaner. Hvis vi anvender sneglemodellen med de 5 faser, hvor vi har den første fase, som er handling, og her under billedbeskrivelsen deltager eleverne så aktivt ved at nævne, hvad de ser, og læreren støtter dem ved at stille spørgsmål om detaljerne. Dette er et tydeligt eksempel på handling, hvor eleverne arbejder med at forstå og beskrive billederne, som de ser. I anden fase, rekonstruktion, her handler det om at genskabe eller genfortælle det, man har lært i handlingsfasen. Og da læreren gentager og genopfrisker ord som øver og bondegård,
hjælper hun eleverne med at genskabe forståelsen af, hvad de har lært. Denne rekonstruktion hjælper med at forbinde ny viden med tidligere viden. I den tredje fase transformation arbejder eleverne med at omforme den viden, de har opnået, så de kan anvende den i nye sammenhæng. Her i matematikaktiviteten under den, hvor eleverne så bruger bamsebrikkerne til at måle ordene, transformerer de deres viden om længde og antal fra tidligere læring til en ny kontekst, hvor de så anvender det til at løse konkrete opgaver. I fjerde fase, konstruktion, her bygger eleverne sig videre på deres viden og skaber nye forståelser af viden. Da eleverne selvstændigt skriver deres egne gæt ned om ormene eller efter fælles måling, begynder de at konstruere deres egen forståelse og anvende den viden, de har opnået til at løse opgaven selvstændigt. I femte og sidste fase, refleksion, her overvejer eleverne, hvad de har lært, og hvordan de har arbejdet med materialet. Her tænker de samt over, hvordan de har anvendt deres viden, hvad der har fungeret godt, og hvor de måske kunne have gjort det anderledes. Og her evaluerer læreren løbende elevernes forståelser, og de får mulighed for at reflektere over deres egne svar, som når de bliver bedt om at gentage korrekte sætninger, eller korrigere deres forståelse af matematikopgaven. Dette giver plads til refleksion over deres læringsproces.